Velkommen til mit webinar om akne. I dag vil jeg tale om akne. Hvad er akne? Hvordan opstår det? Helt kort. Og vigtigere nu, hvad kan vi gøre ved det? Så jeg vil give nogle gode råd til, hvad kan man gøre i dagligdagen derhjemme for at afhjælpe akne? Hvad kan man gøre i forhold til hudplejeprodukter? Og så vil jeg komme ind på en tredje vej til at afhjælpe akne indefra, uden bivirkninger. Og til sidst i det her webinar, så får du nogle unikke tilbud til behandlinger i min klinik. Men først, lidt om mig. Jeg hedder Eileen Becker, jeg er kosmetolog, og til dagligt driver jeg min lille hudplejeklinik, som jeg er på lige nu. Jeg blev uddannet fra Sidesco Kosmetologskolen i København tilbage i 2004, har arbejdet en masse år som ansat kosmetolog og et år som bestyrer også. Og her har jeg arbejdet med produkter som blandt andet Dermalogica og Geno. Og i dag arbejder jeg med det amerikanske mærke Exuviance, som baserer sig på frugtsyre og er fantastisk i kampen mod akne. Det var lidt om mig. Godt. Akne opstår på grund af en hormonel ubalance i vores krop, og det gør blandt andet, at vi producerer for meget fedtstof i huden. Det kan også opstå i løbet af livet. For eksempel nogle kvinder oplever det i forbindelse med overgangsalderen. Det kan også være i perioder med stress, for eksempel at kroppen kommer ud af balance, og man begynder at få urenheder. Nogle gode råd til at afhjælpe ens akne i hverdagen derhjemme, og det er at have ekstra fokus på hygiejnen. Sørg for at skifte din hudpudebetræk dagligt, fordi når vi lægger os til at sove om aftenen, så lægger vi med vores hud nede i det her bomuld, og det gør vi i rigtig mange timer, hvor vi bare ligger og gnider det ind, og der kommer en masse bakterier. Og det kan også være, at man sveder i løbet af natten, bliver varm, jamen så er der endnu bedre grobund for, at der kan dannes en masse bakterier. Og hvis du lægger dig på det samme hudpudebetræk igen, så kommer der jo endnu flere bakterier. En nem måde, hvis man ikke gider at stå og skifte hudpudebetræk hver eneste dag, det er at lægge for eksempel et rent viskestykke på, sådan at man sørger for, at man altid har en ren overflade, som man lægger ansigtet på. Det samme gælder håndklæder, når man har været i bad. Hvis du har tørret din hud i et håndklæde, smid det til vask, til et nyt næste gang. Et tredje råd, det kan være rigtig svært at følge, det er at prøve at lade være med at pille i de urenheder, man måtte have, fordi at vores fingerspidser er noget af det mest bakteriefyldte, vi har, fordi vi rører ved så mange ting i løbet af en dag, så man risikerer bare at sprede endnu flere bakterier derned i porerne, plus at hvis man kommer til at grave i huden med sine negle, så risikerer man at danne ar. Undgå så vidt muligt en frisyr med pandehår, fordi at især som teenager kan man have en tendens til, at ens hår fedter ekstra meget, og det samme grund til, at ens hud fedter ekstra meget, altså den her hormonelle ubalance, og det gør, at huden her får endnu mere fedtstof, der ligger rodet ovenpå. Værre bliver det, hvis man kommer hårvoks i, for eksempel. Så dannes der en rigtig fin grobund for en masse urenheder. Så det er også noget, der er værd at overveje at lade være med. Noget andet, man kan gøre, som handler om det indefra, det er sørg for at slukke din tørst i vand, rent vand. Prøv at undgå sodavand, energidrikke osv. Sluk din tørst i rent vand, fordi det er med til at udskifte væskerne i din krop og også i din underhud. Jeg vil ikke komme ind på konkrete diæter, det er heller ikke mit métier, kan man sige. Så det er det overordnede råd, jeg vil give. Det er sluk din tørst i vand, prøv at holde igen, helst lad være med sukkerholdige drikke. Rens din hudoverflade, hver dag, morgen, aften, og fugt den bagefter. Det kommer jeg også ind på nærmere. Og så det sidste råd, lad være med at trykke dine bumser. Fordi hvis du har en bums, lad os sige, den er halvvejs op i huden, og du trykker sammen, så risikerer du, at den brister indad. Og det vil sige, at alle de her bakterier, de ryger ned i huden og kommer op igen i andre porer og danner nye bumser. Er bumsen kommet længere op i huden, og du trykker sammen på den, så risikerer du, at den brister opad, og du får noget af det her på fingrene, og kommer til at røre ved din ansigtshud andre steder. Igen dannes der grobund for nye bumser.
Der er et andet alternativ til at trykkebumserne, og det vil jeg også komme ind på om lidt. Når det kommer til at afhjælpe akne, så er en god hudplejerutine et must. Og jeg ved godt, det kan være en jungle at finde rundt i, hvad skal man bruge, og mange kan have en tendens til at bare gå efter noget, der vasker så effektivt som muligt, sådan at man føler sig ren og kommer af med den her fedtede følelse, men det er en strategi, som desværre giver bagslag. Hvis man vasker sin hud med noget, der er for skrapt, så kommer man til at fjerne alt fedtstoffet fra huden. Og fedtstoffet i vores hud, det har en vigtig funktion. Det gør 2 ting. Det smører hudoverfladen, altså hvis I holder den blød, men den lægger også en barriere, som beskytter mod bakterier. Det er der, vi taler om hudens pH-værdi. Det er den her bakteriebarriere, kan man sige. Man kalder den også syrekappen. Hvis man vasker alt fedtstoffet af huden, så går huden for det første i panik, og begynder at producere endnu mere fedt for at kompensere for det, der er vasket af, men også så står den uden beskyttelse og skal til at bygge den her barriere op igen, og det kan tage op til 12 timer at få den på plads igen, og indtil da er huden forsvarsløs over for udefrakommende bakterier. Så målet er i stedet for at skabe en balance i huden, det vil sige i stedet for at fjerne fedtstoffet helt, så får du fedtstoffet ned på et niveau, som er det, huden har brug for, og ikke mere. Når vi taler hudpleje, så er kvalitetshudpleje super vigtigt, når vi taler om akne, for det er komplekst at behandle en hud med akne. Og kvalitetsprodukter har den behagelige egenskab, at de både dræber bakterier på en nænsom måde. Det indeholder også ingredienser, som går ind og dulmer huden, fordi at når du har en betændt hud, så er den rigtig øm. Det kan man også mærke, hvis man har en bums, at den er rigtig øm. Så der har den ingredienser, der går ind og dulmer det, plus at den tilføjer fugt. Du har nemlig fedtstof, og du har fugt. Fedtstof er det, man har for meget af, når man har akne. Men så er der fugt, som er den væske, der er i huden mellem cellerne. Og den vil vi gerne beholde, fordi at ellers så bliver vores hud knastør og også uden beskyttelse egentlig. Når man skal vælge sine hudplejeprodukter, så vil jeg anbefale, at man går til en professionel og får lavet en såkaldt hudanalyse. Det er også noget af det, jeg giver tilbud på her til sidst i webinaret. Men det handler om at komme ind og få en grundig vejledning i, hvad er der passer perfekt til min hud. Det vil sige, at hos mig i hvert fald får man svarer nogle spørgsmål, man får afrenset sin hud, så kigger jeg på huden, mærker på huden, stiller nogle spørgsmål til huden, stiller nogle spørgsmål til ens vaner, og derudfra anbefaler nogle produkter specifikt til dig. Både specifikt til din hud, hvad har den brug for, men også til dine vaner. Er du en travl person, har du lidt bedre tid, kan du godt lide nørde hudpleje, så hvilke produkter skal du have, og hvor mange. Det vil jeg anbefale, at alle under sig selv at gøre, fordi så kommer du ud med det helt rigtige, der passer til din hud. Har man svær akne, så bliver man tit anbefalet at gå til lægen og få piller mod akne. Og det er der en grund til. Akne giver rigtig dybe ar, og for at være helt ærlig, der er rigtig meget godt, man kan gøre med hudpleje, men det tager lang tid. Og man har ikke altid lang tid, hvis man har en svær akne, og man kan se, at man begynder at danne ar i huden, så vil man gerne bremse den her akne hurtigst muligt. Ulempen ved det her medicin, det er sindssygt hårdt for huden. Det udtørrer huden fuldstændig, og jeg har selv haft klienter i behandling, og har set, hvor lang tid det tager at bygge den her sarte, tørre hud op igen, fordi den er blevet fuldstændig udtørret indefra. Og det er derfor, at jeg er glad for at kunne fortælle, at jeg kender et alternativ, der kan hjælpe akne indefra, som er uden bivirkninger. Og det er nemlig testbaseret omega-3 tilskud. 9 ud af 10 af os går rundt og mangler omega-3 i vores krop. Og når vi mangler omega-3, så har vi en øget risiko for inflammation, det vil sige betændelsestilstande i vores krop. Når akne nu skyldes en betændelsestilstand i vores hud, så vil et tilskud af omega-3 hjælpe på at hæmme den betændelse. Det betyder ikke, at en omega-3 mangel er det, der giver os akne, for det er det ikke. Det er mere komplekst. Det er som sagt en hormonel ubalance, der sker. Men omega-3, når vi får nok af det, så hjælper vi vores egen krop til at hæmme
betændelse, og det vil sige også at hjælpe på den betændelse, som akne giver. Og hvorfor er det, at vi mangler omega-3? Jamen det er fordi, at alt for mange af os, vi spiser for lidt, måske spiser vi overhovedet ikke noget vildtfanget fisk, det vil sige fisk, som ikke er opdrættet. Det er den vigtigste kilde til omega-3. Andre kilder er sådan noget som mandler, hørfrø, chiafrø, avocado, men så skal du spise enorme mængder for at få dækket dit omega-3. Den fiskeolie, som jeg taler om, kommer fra et firma, der hedder Ecology. Den er fisket nord for Norge, og den er helt frisk. Det vil sige, at der går maksimum 6 timer fra fisken er fanget, til at olien bliver presset, udvundet og kommer på flaske. Så du har en helt frisk fiskeolie, som har den behagelige gevinst, at den er smagsneutral. Det foregår på den måde, hvis man begynder på den her olie, at, nu sagde jeg i starten, at den var testbaseret. Det betyder, at man starter med at få taget en lille priktest i sin finger med blod, som bliver sendt til et uafhængigt laboratorie i Oslo, og så begynder du at tage olien, så kommer der svar tilbage, og så kan du se, hvordan er mit niveau af omega-3 i kroppen, og hvordan er det i forhold til mit omega-6-niveau, fordi noget andet, man vil finde ud af, er, at de fleste af os får alt for meget omega-6 og for lidt omega-3. Den ubalance i sig selv giver os problemer i vores krop. Så man får den her prøve, og så kan man se sit udgangspunkt, så tager man den her olie, det er cirka en spiseskefuld om dagen. Efter 5 måneder, det er den tid, som det tager for vores kropsceller at optage det her omega-3 i takt med, at det skifter sig ud. Det er nemlig sådan, at omega-3 er godt for alle vores celler. Alt fra hud, væv, blod, indre organer, hjerne, det hele. Det er alle cellerne i vores krop, som har brug for omega-3 og som optager det. Og efter 5 måneder er det kommet i alle vores celler i kroppen. Så tager man en ny test, og så kan man sammenligne den med den gamle og se, hvordan ens omega-3-niveau ser ud efter 5 måneder. Og det her, det er helt uden bivirkninger. Det udtørrer ikke huden, det giver ikke nogen sarthed overhovedet. Til gengæld så ser man fantastiske resultater med aknehud, og når man så får nok omega-3. Så det er min absolut bedste anbefaling til at hjælpe sin krop indefra, sideløbende med det, man med hudpleje kan gøre udefra. Og jeg er så glad for, at jeg har fundet ud af, at der findes den her løsning, som virkelig kan hjælpe. Er du blevet nysgerrig på den her olie, hvad det er for noget, så er du velkommen til at deltage på mit næste event. Jeg holder et fysisk event her på klinikken næste gang den 27. februar, sammen med mine 2 kollegaer. Den ene er kosmetolog, den anden er sygeplejerske, og her fortæller vi meget mere om olien, både hvad den kan gøre for ens hud, hvis man har akne, men også hvad den kan gøre for ens sundhed helt generelt. Hvis du nu bor langt fra Holte og tænker, at det er alt for langt væk, så er du også meget velkommen til at booke et online møde med mig. Så skriver du bare til mig på min e-mail, som er info@beccabeauty.dk, og så tager jeg gerne et møde med dig og fortæller dig mere. Og så til sidst, men ikke mindst, lovede jeg jo nogle tilbud. Som deltager i det her webinar, så vil jeg gerne tilbyde, at ønsker du en hudanalyse, som tager de her 25 minutter med en vejledning, en afregns, hvad jeg kigger og mærker på huden og stiller spørgsmål, anbefaler produkter. Den har normal værdi på 395. Den får du tilbudt gratis i dag. Og ønsker du en behandling, så tilbyder jeg en klassisk ansigtsbehandling på en time. Den indeholder afrens, peeling med den her med frugtpeeling, dybderens af hud om, hvis man har brug for det, massage, skulder, nakke, ansigt, maskeserum og creme. Den koster normalt 795, og din pris i dag er 495. Så skriver du også bare til min mail, eller går ind på min hjemmeside. Jeg har en hjemmeside, der hedder www.beccabeauty.dk. Du er også velkommen til at skrive til mig, hvis du er nysgerrig omkring mig, eller min klinik, eller mine behandlinger. Så skriv til mig på førnævnte mail, info@eilenbecker.dk.
Du er også velkommen til at følge mig på Facebook. Der kommer til at lægge et link i slidesene, som følger med den her video. Til sidst så vil jeg sige tak for din tid. Jeg håber, at det var informerende, og jeg håber, at det var ikke mindst inspirerende. Og så må du have en rigtig god aften.